Ja da. Så er vi i den danske have. Dejligt grønt. Hvad fanden er det for en svans? Hvad er det for en svækling? Jeg kan ikke få flyt. Hej dernede. Hvad fanden er du her? Kan noget ikke godt? Jeg cykler på Kindermus. Hvad var du nu? Læsebræk. På sport. Jeg synes, du var sørget for, at jeg glemte min støttehjul. Fodlandsholdet. Parker den godt i min side. Nej, nu er det så her. Hvor en lille fotograf. Vil du købe nogle af mine varer? Ja, for jeg har sgu flere chokoladeis på lager. Er det det, du vil? Hvad nu er det? Er du ikke ham? Hammer sig i gangsterne. Gør det. Så lad det på dyre. Jeg kan lade den ordentligt. Undskyld. Slap lige. Er det sådan her, man gør? Yes. Det er skolepatruljen. Nej. Jeg kommer tilbage. Hvad laver du? Er du nu kraftig? Du kan ikke komme ud af det her lov. Så brænder eller? Min stillebror så er derude. Nej. Frut, mand. Frut. Der er brændader, men du ved godt. Så bliver det døren af. Du. Du har ikke set min identitet. Au, min mor. Nu skal vi som altid have sagt. Blomstermorgen, jeg vil dig. Du har godt hørt ud i byen. Hvad fanden laver du? Vi skulle lige være op til en gangstermove. Okay, det er hardco. Det er så i med jer. Og hvad står der der finder på? Kom, du er lige med jer, din psykopat. Jeg skal godt sige dig. Det her det er min storebrors battiger.